har jeg børnehaveklasse U og børnehaveklasse B, så er det jo på fredag, at vi skal optræde med vores 2 sange nede i gymnastiksalen. Men jeg er så gået hen og blevet lidt snottet og lidt hostet-agtig her de sidste par dage. Så det har været lidt svært for mig at komme over i klassen og øve sammen med jer, så derfor gør vi det på den her måde i stedet for. Hvor jeg sidder nede i mit værksted og synger de 2 sange, som vi skal synge. Og så sidder I og synger med ude i klasserne, ligesom vi plejer. Og så gør vi det bare på den her måde i stedet for. Jeg glæder mig vanvittigt meget til at stå på scenen sammen med jer på fredag til morgensangen. Det er sådan, at der er nogle af de større børn, de skal lige vise nogle videoer, som de har lavet. Det tager lidt tid, og så efter dem og deres fremvisninger, så skal vi stå og synge foran resten af skolen. Det bliver utrolig fedt, og det bliver noget, som I kommer til at tænke tilbage på og tænke, yes man, hvor var det bare en fed oplevelse. Men lad os lige øve de 2 sange først. Vi tager forspørgselssangen som den første. Okay, er I klar? Jeg vil gerne spise en pandekage med min ven, med syltetøj på og med sukker. Jeg vil gerne spise en pandekage med min ven, med syltetøj på og med sukker. Jeg ved godt det er fedt, men det er okay. Jeg vasker jo bare min mund igen og slet. La la lu. Jeg vil gerne på legeplads med min flok. Gå hånd i hånd du, hul i osten. Jeg vil gerne på legeplads med min flok. Gå hånd i hånd du, hul i osten. Gode venner og æbletræer, fugle på himlen og græsset under min tæer. La la lu. Kærligheden til mor og far er i top. Husk at kramme, husk at løse. Kærligheden til mor og far er i top. Husk at kramme, husk at løse. Jeg savner jer lidt, men det er helt okay. Jeg klarer det flot, og I kan bare tage afsted. Vi ses lige om lidt. Vi danser en dans, og vi går i slot. Vi får nye venner, det er super godt. Vi skaber kunst og synger en sang. Vi spiller bold endnu en gang. Vi sidder sammen, når vi spiser vor frugt. Kiwi, guf, guf, appelsiner. Vi sidder sammen, når vi spiser vor frugt. Kiwi, guf, guf, appelsiner. Suger tær i saftevand. Se mig vippe med min nye rocketag. Suger tær i saftevand. Se mig vippe med min nye rocketag. Sådan. Var det ikke lidt underligt at øve på den her måde? Nå, nu prøver vi med drenge og dyrene. Er I klar? Der var engang en dreng, som så godt kunne lide mærkelige dyr. Ved dyrehandlerens vindue kunne man se den lille fyr. Han klagede sin mor, må jeg få en lille tusse? Bare sig ja, så spørger jeg aldrig mere. Det lover jeg. Han fik sin lille tusse,
for han elskede sit dyr. Dets kloge, smukke øjne kunne fortælle eventyr om sjove krokodiller. Mor, giv mig sådan en. Bare sig ja, så spørger jeg aldrig mere. Det lover jeg. Da han fik den, var den lille med sjove skæve ben. Men den voksede meget hurtigt og blev en farlig en. Hans mor kunne ikke lide den, så det ud med det krabbyl. Drengen græd, hvor kunne hun nemme det. Den var så sød, så han gik til dyrehandleren. Der var hans gode ven. Kan jeg få den kvælerslange, så får du krokodillen igen. Så byttede de to, og han fik slangen hjem. Men det eneste han glemte var at spørge sin mor. Og derhjemme legede slangen sammen med den lille dreng. Han bar den rundt om halsen, så kom moren hjem. Hun gav et mægtigt skrig. Hun besvimede. Voksne er nogen mærkelige nogen. En gang imellem. Voksne er nogen mærkelige nogen. En gang imellem. Voksne er nogen mærkelige nogen. En gang imellem. Sådan. Ja. Så kan I lige øve den et par gange. Måske kan I faktisk også spørge mor og far derhjemme, om I må låne en computer eller et eller andet, så I lige kan høre den derhjemme. Men det er mor og far, der bestemmer det hjemme også. Men lige meget hvad, så glæder jeg mig til, at vi skal ses igen. Jeg håber, jeg er tilbage i torsdag. Kan I have det rigtig godt. Hej hej.